Hej vennerne, og velkommen til den her video. I dag skal jeg ned på gågaden i Roskilde, og jeg glæder mig bare så meget. Så nu vil jeg bare vise jer, hvad jeg laver dernede. Så kom med. Kom med. Så er jeg lige nede på gågaden og får en iskaffe. Så har jeg været nede på gågaden i Roskilde. Og nu vil jeg sige tak, fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe. Og ellers have en god aften, god eftermiddag, god morgen, god nat og så videre. Hej hej!